der opstår her i dag, i virkeligheden jo mellem mennesker, der i forvejen havde et fællesskab, men rigtig mange er kommet til, det at det er borgerinitieret og borgerdrevet, betyder bare alt. Og det er børnene fra de små og til den ældre generation, der er her, og de får en fælles fortælling, en fælles historie at bygge videre på. Og jeg tror simpelthen, det er alt afgørende for et lokalt område som Kirke Sønderup. Vi taler om en by med 960 indbyggere. Og det de skal, det er jo, at de skal have noget sammen. Det er sådan ting, vi bruger her. Det er den måde, man får fællesskab og fælles historie, fælles identitet på, så jeg tror, det bliver afgørende. Og de har allerede nogle af dem sagt, hvad det næste er, de så gerne vil sætte gang i. Så jeg tror simpelthen, at der gror noget op nedefra med til at skabe noget fornyet gejst og noget fornyet energi. Og nu går de og taler med hinanden om, hvordan deres by skal udvikle sig. Og det er jo helt ærligt fantastisk.